meget god timing. Altså. Ja, det synes jeg også. Jeg tænkte, at du sagde den bibe til. Det var hissigt. Ui, den er dårlig med af. Skal være klar med det, ikke også? Men jeg ville have forventet, at der var mere kamp i sådan et dyr. Ja, der er også nogle tunge stænger at køre med. Ja, okay. Det er chancen for, at de løber ind i åbnen. Ja, det er det. Fuck, den er stor. Erik, er du sikker på, at du kan løfte den? Det vil ikke gøre noget. Du kan bare stå sidste år. Jeg skal bare ikke løbe ind i de andre stænger. Altså. Det er lige så snart du kommer ind, så skovler den af. Sådan, jeg er altså noget større end den anden. Skal I møde samme pose? Nej, jeg har en til pose. Fuck, den er ikke 15 kilo. Det står. Hold da Den kæft. skal du have i første forsøg, Erik. Den er edderbank. Den er rigtig stor, den der. Den anden er jo lige ved Ja, Danmark har gået for skarper. 23. 23? Ja, okay. Men den er over 15 kilo. Ja, den er fandme stor.